sidste holdet, der er knus og krammer fra sidste års vinder, Loreen, der har vindertrofæet til Danmark. Grand Prix-pokalen. Nu får vi den hjem igen. Og der er stor jubel i den danske kommentatorboks. Og lad mig lige igen gentage, det er 17:30 i morgen i Tivoli i København, at vi fejrer den unge europamester i popmusik, Only Teardrops. Og der er stor jubel. Vi har fået opbakning fra journalister, fra fans, fra kommentatorer, ja, fra alle mulige søde svenskere, har været hen og prikker os på skuldrene de sidste par uger og sagt, you are going to win. Og det gjorde vi. Det har været op- og nedtur for Danmark siden sidste gang vi vandt i år 2000 med Brødrene Olsen. Men det her beviser, at vi kan jo sagtens vinde, når vi bare gør det godt. This year's contest has come to an end. You choose your winner, Denmark, with a song. Vi vandt også suverænt semifinalen i tirsdags. Den vandt jo Rusland og Ukraine og Moldova. Visit beautiful Denmark, just 20 minutes away. Ja, det er kun 20 minutter fra Malmø, og det er så blevet København.